God onsdag. Jeg er lige op. Jeg har sovet for lang tid i dag, fordi jeg trænger til mere søvn, fordi jeg har høfeber. Lyser, min næse løber, min øjne klør. Det har været så nærmest flere måneder. Så der må være rigtig meget pollen med mig. Danmarks rekord, det tror jeg også, der er. Der har jeg læst for mange måneder siden. Der er rekord mange pollen og almulugt græs. Og nok fordi det regner så meget hele tiden måske. Og varmt. Jeg lavede mine to morgenvideoer med John Winter Bedre Tider. Hvor jeg snakker, man kan godt have en, selvom man har en lav indkomst, man kan godt have en lille sund økonomi. Hvis man har en indkomst mellem 20-30.000 kroner. Man har for eksempel en ufaglært og et andet job og tjener 25.000 kroner. Men det går også på, hvor man bor hen. Altså, der er forskel på at bo her i Storkøbenhavn, hvor alting er mega dyrt. Når jeg skal ned på torvet her, en flæskesteg sandwich koster det jo nærmest 100 kroner eller sådan noget. Koster det 80 kroner eller sådan noget. Og i Jylland, man kan købe flæskesteg sandwich garanteret nærmest 40 kroner eller sådan noget. Men det er fordi boligpriserne er også 10 gange højere her. Det betyder, at de der butikker, der ligger her, og grillbarer og mulige ting og sådan noget, det er jo meget dyrere for dem. Og også skal betale husleje eller køb. Altså for eksempel en slagterbutik i Hellerup skal måske bruge 20 millioner kroner til at købe hans butik. Og lidt af ejendommen med en slagter i Gentofte, det er der nord her på København. Skal bruge en masse, nu skal lige pusse den af, fordi mit snot løber. Og i Jylland kan de købe en slagterbutik for 1 million kroner ude på landet eller så. Sælge frikadeller op 1-10 kroner stykke og tjene penge på det. Og det er snart sandwich til 35-40 kroner så. Så. Men altså, man kan ikke købe hus her, hvor jeg bor i Storkøbenhavn for under 1 million. Men det kan man rigtig mange steder i Danmark og Jylland ude på landet, kan man købe gode murstenshus. Man kan købe sådan nogle murmesterhus, sådan nogle fra 1950'erne og 60'erne. Pæne huse. Jeg har jo kigget på brugte huse på den der boligside, tror jeg. Man kan få små, få fine huse der. Fra 400.000 til 800.000. Så hvis man er lidt smart, hvis man boede for eksempel i Jylland og købte sådan et hus, et fornuftigt sundt hus til omkring millioner og på gode lån, så skal der altså ikke være sådan nogle der udenom banken lån og sådan nogle hedder sådan nogle ja, det skal være rigtig boliglån for en kreditforening med 4% rente, så nej, hvad hedder det? Pantebrevslån, tror jeg det hedder. Det skal ikke være, man skal ikke have 800.000 kroner på pantebrevslån. Selv 10-15% i rente, eller en helt vild rente. Og så 10 år, så er det forfærdeligt enormt. Problemet er, at man ikke kan få, man kan ikke få de lån. Så de mange af de boliger, men så kan man så også spare, man kan jo spare vildt mange penge op. Man kan altså nærmest købe sit hus kontant, jo, hvis man sparer op 5 år eller sådan. Man er sådan et ung par, der bare sparer 6.000 kroner op hver måned, så. Men jeg er stadig søvndrukken, og jeg har høfeber. Jeg er tørstig og sådan noget, så det er så et dårligt tidspunkt at lave video. Fordi jeg er dårlig, jeg er ikke kommet op endnu sådan rigtigt. Så man ser også meget luksusfælde. Jeg har set luksusfælden også. Det er så typisk omvendt. Det er så unge børnefamilier, som også har en lidt lavere indkomst, som bruger deres penge, bruger løser deres penge og optager. Jo, de har boliglån, så har de også lån til deres biler, lån til deres biler, lån til en mulig andet elektronik og kontantlån og sådan noget. Sådan skal man altså ikke gøre det. Så måske have sådan en lille sund økonomi. Skal man så se kun have et lån til kun en til boliglån. Og så skal man købe sine biler kontant. Så skal man spare et stort beløb op hver morgen. Det er så det, man køber biler, når man køber en ny brugt bil. Og det skal selvfølgelig være en fornuftig bil. Det skal være sådan en
fornuftig dieselbil, der kører langt på literen. For eksempel sådan en Peugeot 308 stationcar, som kører nærmest 31 km på literen og sådan. Skal være sådan noget dieselbil, der kører mellem 25 og 33 km på literen sådan en. Man kan få sådan en god brugt til mellem 50 og 100.000 kroner sådan en. Hvis man køber sådan noget kontant, og så man kun har et boliglån, så skal man selvfølgelig ikke have en masse kontantlån, og man skal ikke have billån. Man skal ikke låne campingvognlån og motorcykellån og alt muligt, nu skal jeg lyse. Så skal man selvfølgelig heller ikke. Man skal selvfølgelig ikke bestille fastfood hver anden 3 dage. Man kan godt ringe efter en pizza og burger gang imellem. Men altså, man skal ikke leve af fastfood. Man skal ikke ringe efter 2 pizza og burger og sådan noget næsten hver dag. Skal man købe sit eget mad og lille og netto købe frugterier og kartofler og ris. Kartofler, ris, pasta og sådan noget. Kartofler, ris. Ris, pasta, kartofler. Og så med et eller andet på noget billigt hakkekød og noget svinkotlet og lidt. Og så rugbrød og billig rugbrød. Jeg lige købte det ind i går. På sådan nogle rugbrød, 6-7 kroner pakken, sådan noget mørk rugbrød. Smager fint nok med løvpostej og alt muligt på. Og pålæg skal man lave sin egen mad. Så skal man tage madpakke med, når man skal nogle steder, så smager man en madpakke. I stedet for at man skal købe en pizza til 100 kroner, så smager man nogle klamme sammen med. Syltetøj og ost, det er lidt mærkeligt. Man kan også tage to doser tun i olie med. Købe noget godt brød i Lille, så kan man tage sådan nogle doser med tun og olie og lave sådan nogle klap sammen toast med tun og olie i mærket. Så også mange steder i Jylland tror man kan købe kartofler og billigt ved landmænd. Man kan købe kartofler billigt ved døren. Man køber måske 10 kilo kartofler nærmest for 100 kroner eller sådan. Så, men man skal ikke gøre så meget. Men altså, jeg har jo så kun 20.000. Min førtidspension er 20.000. Det blev lidt svært. Jo, så skulle jeg bo, hvis jeg skulle have en lille sund økonomi, så skulle jeg bo i Jylland. Hvor jeg bor i Jyllands lille murstenshus der til mellem 400.000 og 600.000, så billigt. Så skulle jeg ikke ryge og drikke og spare penge op og sådan. Men der er også mange mennesker, der bor sammen. Et ung par, så måske manden tjener 30.000 om måneden, og konen tjener kun 25 måske. Nå, skal jeg sige, at man sparer 6.000 kroner op om måneden. Men der er et ung par, der sparer med et stykke øje på det her kamera her. Her. Så behøver jeg ikke at spare sådan helt vildt meget op. Så man er et ung par, der sparer 3.000 kroner op hver. Sparer 6.000 kroner op om måneden, det bliver altså vildt mange penge. Det er så på et år. Det er hvad jeg har betalt i gæld. Det betaler jeg i gæld hver måned. Det der. 6.000 gange 12. Det er 72.000 om året. Hvis man gør bare det 5 år, så kan man nærmest købe et hus kontant i Jylland. Jo. 72.000. Så det er altså bedre. Så det er altså lidt sjovt, hvis man er et ung par og ikke har alt, skal ikke have det der shopkredit og kassekredit og sådan noget, i stedet for at betale 6.000 om måneden til det.
til gæld og overforbrug, man har lavet, og dyre billån. Så altså sjovere at spare 6.000 op, så sparer man 72.000 op om måneden. Hvis man gør det bare 5 år, så har man altså 360.000. 360.000 har man, det er jo ikke sådan en formue, man har, så man god sat penge i banken. Så hvis man er to bokser der, som ikke tjener særlig meget, 25-30.000, som bor fornuftigt, der kan helst bo i ejerbolig, købt et hus under 1 million eller sådan noget, og ikke køber et bil eller kontant, så lad være med at tage billån på 1 million. Nej, ikke 1 million, lad være med at tage sådan et billån på 100.000 kroner til 15% i renter, man skal gå og betale på sådan noget i 5 år eller sådan. Så spar penge op og køb en fornuftig brugt bil til 50-75.000. Man kan få sådan nogle gode dieselbiler. Man kan få sådan nogle gode fornuftige dieselbiler brugt og køre rigtig langt på literen. Jeg kan ikke huske alle navne, men der er sådan, jeg kan godt have en stationcar. Min bil skal også kunne trække en trailer og sådan noget, så jeg har så valgt en, der hedder Peugeot 308 stationcar. Fordi den kører 31 på literen, og den kan både trække, jeg kan ikke huske, man trækker 1200 kilo og sådan. Så der er mange forskellige biler og sådan noget. Man skal også kunne trække en trailer og sådan noget. Det skal jeg bruge til, fordi jeg ikke 1000 kroner om dagen til hotelværelse, det skal jeg bruge til en campingvogn måske, eller en lille bådtrailer eller sådan noget, eller flyt min egen bolig og sådan. Men nu har jeg ikke noget kørekort og bil, og jeg har heller ikke nogen penge. Jeg har ikke så meget gæld der. Jeg har 6.000, nu er mit gæld så faldet, jeg har 5.500 nu. Jeg er gået og afdraget på det her gæld i gæld i 8,5 år. Jeg mangler to kæmpe betalinger der på 2x2700. Så det er altså, jeg har gået 8,5, jeg har sparet flere 100.000 kroner op det. Så jeg har godt tænkt mig et flycertifikat til ultralight fly, koster vist 30-40.000 kroner så. Det er hvad jeg skal afdrage bare på de der to åndsmænd kasker dit. 2x20.000 skal jeg betale der de næste 2 år. Min kaskredit er lukket og sådan noget. Men nu skulle det ikke handle om mig. Min kaskredit er lukket opsagt. Og overgået til sådan to afdrag på 1.400 måneder. Det siger, jeg har 1.000 kroner om måneden fra august. Ikke? Jeg mangler lige to afdrag. Min kaskredit, shopkredit. Så jeg har også masser af ting, jeg ikke har kunnet købe i mange år. Jeg mangler en ny computer. Alt mange af mine tænder knækket, og mine briller er ødelagt, alle mine ting er ødelagt, og møbler, senge er ødelagt og sådan. Jeg skal også flytte, og genhuses. Så jeg skal ikke tage, jeg kan ikke spare en masse penge op nu, fordi jeg skal bruge en masse penge til at de ting, jeg ikke kunne købe sidste mange år. En kamera er gået i stykker, så de kamera her er 15 år gamle, så. Det her kamera er dårligt. Jeg skal også have en ny kamera, så en ny computer og seng og alt muligt og sådan noget. Så jeg bliver nødt til at spare op alligevel, fordi jeg skal leve på en anden måde, med på samme princip med at leve af penge fra min opsparing. For eksempel når jeg køber en ny computer, så er det jo sådan nogle penge, jeg skal spare op selv. Jeg skal ikke have noget at låne, jeg kan heller ikke låne noget, jeg bliver afvist. Af en anden grund bliver afvist. Jeg kan ikke låne noget eller noget som helst nogen steder. Det er kun sådan nogle steder, hvor man ikke skal stå i akvari. Jeg kan godt få sådan en shop på det. Men heller ikke, jeg har prøvet at udvide shop på det, der bliver også afvist. Nej, lige snart de skal tjekke min bankkonto, og skat. Så bliver jeg afvist. Men det er fordi, jeg har jo alle de der betalinger hver måned, de kan se. Så jeg skal heller ikke give nogen lånefirmaer adgang til min bankkonto mere. Giver dem adgang nærmest 33 måneder til ens forskellige bankkonto. Det er så dumt at gøre sådan en privat.
APS er et eller andet suspekt firma, så. Nej, det er det nye. De har jo stramme låneklausuler, som skal låne nogle penge, så skal man give dem fuldmagt og adgang til alle ens bankkonto, de skal ind og tjekke med et eller andet program. De skal have adgang til ens skat, og skal også give dem fuldmagt til adgang til skat og sådan. Man ved ikke, hvem der er. Det er sådan nogle mærkelige lånefinansieringsfirmaer. Nogle af dem har base udlandet og sådan ting. Man skal altså ikke give fuldmagt til ens bankkonto til sådan nogle mærkelige firmaer. Men lad os nu sige, at det var sådan to almindelige mennesker, der havde en indkomst mellem 20 og 30.000 og sådan noget. Og man havde et huslag, sådan et ung par der. Et ung par mellem 20 og 30 år, eller 25 og 35. Men altså, så kan man altså ikke bo her i Storkøbenhavn, fordi man kan altså ikke købe hus. Man kan ikke købe gode huse her til under 1 million her, hvor jeg bor. Det koster lige sådan nærmest 10 gange mere, tror jeg. Så det er også noget at gøre, hvor man bor i landet. Så hvis man er uddannet skolelærer, hvis man er uddannet skolelærer, pædagog, sådan et professionsuddannelse eller socialrådgiver og sådan, kan man altså også vælge, man kan vælge at flytte væk her på Storkøbenhavn. Fordi man kommer altså ikke til at købe hus, hvis man tjener 30-35.000. Hvis man er folkeskolelærer og tjener 35.000 om måneden, ikke hvad det tjener, så kommer man altså ikke til at købe hus her i København til 10 millioner. Altså. Ikke andet, så skal man have sådan nogle rige forældre, skal man have sådan nogle forældre, sådan nogle, jeg kalder friværdimillionær. Skal man have sådan nogle friværdimillionærforældre, der bor i sådan et hus til 10-20 millioner. Så. Man kan låne en